lige foran kameraet. Jeg synes, jeg har set det. Så havde vi en åben klasse for begyndere, og på en flot 6. plads der fik vi Michael Hedvang. Og på en 5. plads der fik vi Benjamin Nordved. Og på en 4. plads der fik vi Jeppe Svendsen. Og på en 3. plads der fik vi Victor. Og på en 2. plads der fik vi Stefan Finning. Og på en 1. plads der fik vi Torbjørn Jørgensen. Ja, det er fint. Har du taget billede? Tak skal I have. Vi havde også en åben klasse for de lidt mere rutinerede. Nogle har også sagt, at de er borgerrutinerede, men det ved vi alle sammen, at det kan man simpelthen ikke blive. Det bedste man kan blive, det er ekspert. Og på en 3. plads, der fik vi Niels Jensen. Og på en 2. plads, der fik vi Michael Rydén. Og på en 1. plads, der fik vi Jon. Super snitter. Okay, rykker. Han vender bilen forkert. Han er for tung, jo. I 1-10 Super Stok. I B-finalen, der har vi Mille på en 3. plads. På en 2. plads, der har vi Oliver Olsson. Og på en 1. plads, der har vi Niklas Hansen.
så på en tredje plads, der har vi Christian Lem. Og på en anden plads, Søren. Og på en første plads, der har vi mig. Det er også sådan, at der er to flotte gavekort i spil også, og der har I jo alle sammen fået et lille nummer på jeres bil, og der skal jeg bruge en til at hjælpe mig med at så trække nummeret, og så er det sådan, at hvis man inden for 30 sekunder kan huske nummeret på bilen og komme herop, så er det helt fint. Hvem kommer op og hjælper mig? Der skal vi have gerne en af hundkøn og en lille pige, og meget gerne med kjole på. Melanie, kom og hjælp ham. Du lukker øjnene, og så tager en op. Det er nummer 6. Det klarer den rigtig flot. Jeg har kontrol af de numre der. Nummer 1. Det er bare endnu hurtigere. Op og kram X-ray. Man love. Jeg ser den ene af 10. Så har vi en stor tak til vores hjælper, til Danny ude i køkkenet. Dommer op i tårnet, Michael Jørgensen. Jens Roland som teknisk kontrol. Så til dem, der har dukket op i dag, og rigtig stor tak til de nybegynderne. Det var hyggeligt at se så mange ude. Og vi håber på, at de kommer næste gang også den 25. i 3. og gentager succesen, og gerne tager nogle venner med, som også har nogle biler. Og til resten af folket, ja, der er klubmesterskab på torsdag, til dem, der har lyst til det. Og ellers er det bare stor tak til alle sammen, der har mødt op i dag. Jeg håber på, at I har haft et godt race. Hvis ikke, så må vi prøve næste gang. Tak for godt race. Tak for godt race.